præsenteres af Oddset. Hej og velkommen til Heavy Betting. Endnu et lille webindslag her på vores lille web-tv-station. Og endnu en gang, der er det chefen for Danske Spil, vi har med os. Jesper Helmin, velkommen til. Tak. Sidste gang, du var i studiet, der renser du jo fuldstændig af med noget Chelsea-værker. Ja, det gik fint. Ja, det gik fint. Og alligevel så var der nogen, der brokkede sig over det. Sådan er det ofte. Sådan er det. Og hvis man får brok over, man rent faktisk rammer et spil lige i røven, så er det altså svært at vinde. Men vi har tænkt os at fortsætte stimen, og den her gang, der kigger vi på den dampende varme Superliga, som mange af os, der er glade for, er kommet i gang igen. Den første, vi kan se på i dag, det er Hobro FC Nordsjælland. To hold, som kommer skidt fra start. Og i særdeleshed Nordsjælland. Og der galt, de sejlede rundt i første halvleg. Ja, det må man sige. Der var ikke meget hen for dem, hverken offensivt eller defensivt. Og det håber vi jo sådan set, at det fortsætter. Fordi vi taler altså om to hold, som begge to laver 0 mål i den første kamp. Nu skal de møde hinanden, og Nordsjælland stadigvæk uden en Uffe Bæk, blandt andet, som jo måske er deres stærkeste offensiv kort. Ja, de er uden Uffe Bæk offensivt og defensivt, så er der enorme problemer. Passer hjem til Liga og Pascal Grækker og begge to i karantæne. Ja. Så det bliver en noget sådan restruktureret defensiv, de skal ud i. Ja. Og det tror jeg gør, at de vil komme til at gå meget forsigtigt til værks i den her kamp. Både fordi man skal revancere sig oven på den her blamage, man lavede på hjemmebane i første kamp, men også fordi, at der er sådan lidt usikkerhed over, hvad kan det her forsvar egentlig? Så jeg tror, vi vil se midtbanen komme ned og hjælpe meget. Og så den der fornemmelse af, vi skal bare på tavlen nu. Ikke? Altså, vi kan altså ikke starte med 0 point i to kampe. Det dur bare ikke. Eller? Nej, lige præcis. Og det samme gør jo så gældende i den anden lejr. De er heller ikke råd til nej, at tabe. Nej. Så der vil vi også se dem gå lidt forsigtigt i værks. Det gjorde de også i den første kamp mod Sønderjyske for den sags skyld. Og det er jo nemlig Hobro, vi taler om. Og lad os lige prøve at vende Hobro, fordi du siger til mig, inden vi går på, du har lidt veneration for Hobro. Du har fulgt lidt gennem lang tid. Altså, du er GF'er, GF'er, men du har sådan lidt en forkærlighed for Hobro. Det kender jeg. Det tror vi er rigtig mange af os, som rent faktisk kender, hvis vi holder med. Men så er det også, det er også pragtfuldt. Men Hobro fyrer flammen fra start. Altså overrasker alt og alle. Men hvis man så kigger på den sidste halvdel af efteråret. Ja. Altså, der er de jo fuldstændig til at åbne op og skide i mig, lige ved at sige, hvis jeg ikke har lavet tv. Men de var jo helt væk. Ja, det var kun, altså, når man kun kan slå Brøndby på den sidste halvdel af sæsonen, så ser det skidt ud. Ja, det var lige den kamp, der havde jeg rigtig mange penge på Brøndby. Så tak for det, super. Men altså, et hold, som kommer skidt fra start, og også spillemæssigt, fordi altså, deres kamp mod Sønderjyske, det indikerer jo ikke, at de har vendt skuden og kommer med brask og bram. Og det er lidt overraskende, fordi jeg synes jo, de har købt rigtig spændende ind her. Det har de også. Man kan sige, at de har fået Mikkel Thyssen og Mikkel Bækman, hvor Bækman stadigvæk mangler en del gram for at være på 100% endnu. Det har han også selv sagt, at jeg er heller ikke sikker på, at han er med fra start i den her kamp. Den helt store forskel fra første til anden kamp her, det er, at Jonas Damborg er tilbage på midtbanen for Hobro. En meget vigtig mand for dem. Ja, dem selvfølgelig er meget ved, at jeg mener, at han er Danmarks bedste sekser. Jeg er meget forelsket i Jonas Damborg. Og jeg mener også, at Sønderjysk har aldrig fået lov til at score det mål, hvis Jonas Damborg havde med i den kamp. Nej, fordi vi er enige om det, at det er fuldstændig håbløst forsvarsspil. Fuldstændig. Altså, han får lov til at glide af det. Enten så får du manden, eller også så får du bolden i sådan en situation. Men sådan er det, og det kan være det, som gør, at før man siger, at man ved af det, så har Hobro spillet sig ned i nedrykningsspillet for alvor, fordi det kan de altså sagtens, skal vi være enige med. Det kan de sagtens, og derfor er de også nødt til at have point på tavlen i den her kamp, og derfor går de også sådan lidt forsigtigt til værks. Ja. Jeg ved godt, det er på hjemmebane og alt det her, men altså, en 0-0 vil man hellere sælge den for, end man dummer sig til sidst, ligesom i første kamp. Lad os komme til bettet, og som du måske har regnet ud derude, så er vi altså ude på et underspil, det vil sige, der bliver scoret under 2,5 mål i det her opgør, den er fundet til odds 1,7 hos Danske Spil. Og den er du den snapper du på? Ja, det gør jeg. Den skal ikke så meget længere ned. 1,65 længere vil jeg nok ikke ned på den her. Godt så. Jamen, det var bettet. Spil på under 2,5 mål i kampen. Hobro mod FC Nordsjælland. Du kan få den til 1,70 hos Danske Spil. Under 1,65 holder du bare snitterne væk. Jamen, her Helmin, vi ses inden længe. Tak for det. Tak. Programmet præsenteres af Oddset.